Nå, hej drenge. Hvad har I her? Vi har taget 5 reagensglas, og så har vi fyldt 5 forskellige syre i. Og så bagefter, så har vi lagt et stykke magnesium i. Ja, stribe på 4 cm cirka. Hvad ser I, der sker? Det etcher, eller sådan en. De fleste etcher, undtagen lige den der nummer 2 der, der sker ikke noget særligt. Det er svovlsyre. Okay, og hvad vil I så prøve at finde ud af nu? Vi vil prøve at se, om der damper hydrogen op ved at holde en tændstik over reagensglassene og se, om den springer. Springer. Hvad regner I med, der sker? Det siger Den siger sådan en blap pap. Ja, og så kommer bare lige sådan. Lad os prøve at se. Sæt du bare noget ild til der. Go af. der sker ikke rigtig noget. Nej, prøv at tage en af dem, der sådan bobler meget. Prøv at tage den der nummer 2 igen. Var det ikke den, der blev? Nej, nummer 2 blappede i grammer, hvad? Ja. Og hvordan kunne I få, nu her hvor der ikke er så meget reaktion, kunne I så samle lidt hydrogen op, hvis det var, så, eller undskyld, lidt af gassen op, og så se, hvad der sker? Tror I det? Vi sætter en finger for, og så måske samle lidt op, og så prøver man selv bagefter. Ja. Prøv. Okay, prøv. Prøv med den i midten. Ja, den i midten. Ej, jeg tror, det er fint med den der. Den der. Nu har jeg Ikke så det. Hvad er der den? Er det eddikesyren? Nej, det er... Jo, det er eddikesyren. Ja. Okay, skal vi prøve nu? Jeg prøver det bare. Flot, dreng. Ja. Super. Så hvad har I fundet ud af i det her forsøg? Der damper hydrogen op fra alle glassene. Okay, og hvad ved I så nu om alle syre? Der er hydrogen i det. Ja, og hvad er hydrogen? H. Ja, det er hydrogen, det er H, og H det er et stof i det periodiske system, ikke? Det er grundstof. Ja. Godt. Hvorfor reagerer de ikke alle sammen lige voldsomt? Nogle af dem er sværere end andre. Ja. Så styrken er forskellig på de forskellige syre. Nu skal I prøve at lave en rækkefølge her på listen i jeres ark, hvor I skriver ned, hvordan de kan stilles op. Altså listes efter styrke, ikke? Okay. Godt.